Hansen. Nu skal vi lave dødløft, og den har du prøvet så mange gange før. Du går ned og tager vægten, så du husker at bøje knæene. Ja, og holde ryggen strak. Ned. Ja, flat. Ryg strak. Kom op og strække. Gå fra benene. Og stræk ryggen. Ja, og ned igen. Her træner du forlov, balle og ryg. Øvelsen den kører du 3 sæt af 10 gentagelser. Ligesom jeg plejer. Nu skal vi lave en squat, som du også har lavet før. Øvelsen går ud på, at du bukker dig ned i benet. Sådan. Med håndvægten. Du kender. Skyd numsen tilbage, ligesom at sætte sig. Og skyd. Rigtig godt. Kom op og stræk. Og træner forlov. Og finger din lommeske. Ja. Du kører lige en gang til. Numsen lige tilbage. Bare ryg. Kom op. Røglen, det er langt ned. Det er rigtig godt. Og du fortsætter til 10 gentagelser. Og en pause. 10 gentagelser. Og en pause. 3 gange 10. Nu skal vi lave diagonalløft. Og det du skal tænke på her, det er at du spænder op i maven, så du får ret ryg. Således. Spænd op. Tsunami 9. Du træner ryggen. Det skal du bede dig om at tage armen frem. Den her arm frem. Og benet lige tilbage. Så de bliver i vatter. Godt. Godt. Og spænd op. Og du har prøvet den øvelse mange gange før også. Og nu skal du spænde op, så du er modsat ben. Fedt. Rigtig godt. Og ned igen. Den øvelse gentager du også 10 gange. En pause. 10 gange. En pause. Husk hele tiden at spænde op. Derfra. Kan du mærke, at du er godt der? Så skal vi lave bækkenløft, ligesom de andre gange, vi har lavet. Du løfter dit bæk. Ja. Ja, lige gang. Der. Ja, en gang til. Du træner den ryg, balle og hæserne. Og du prøver, når du kommer op igen, at spænde. Ja. Ja, hold den. Og også 10 gentagelser. Er du klar? Mm. Godt. I den sidste øvelse her, Svend, der skal du lave noget step, ligesom vi har gjort de andre gange igen. Det fokus her, det er simpelthen at få din puls op, så du får en konditionstræning. Så du laver en step, og husk at trampe godt, når du kommer op på benene. Så værsgo, begynder. Ja. Og du skal op og nå sådan snakgrænsen, ligesom vi har snakket om de andre gange. At du skal være så forpustet, at du lige akkurat kan snakke med mig. Og hvor stemme er lidt forstyrret af åndedrættet.